Tak for mad. Velkommen. Velkommen. Tak lige. Det er Julie. Ja. Ja. Ja, jeg spørger lige. 2 sekunder. Må jeg gerne tage med Katrine til fest? Ja, gør nu bare det. Tak. Ja, det må de gerne. Ja, vi ses. Ja, mig. Hej Katrine. Ja, jeg tænkte på, vi mødes da bare ude foran klubhuset om et kvarter, ikke også? Jo, det gør vi. Ja, vi ses bare. Ja, moin. Moin. Hvad fanden har du gang i? Undskyld. Wow. Ja, nej, vent. Ja. Wow. Nej. Undskyld, jeg elsker dig. Men... Ej, du har så virkelig godt lavet det der med, at du kyssede og sådan. Ja, du, jeg kysser med Chris. ja, med kys. Og Mathias er du virkelig jaloux. Mega jaloux. Ej, det var så godt, det var det. Ja, det var så Jeg kan bare kigge over det. Jamen, det er godt, der ikke er nogen. Ja. Men jeg går ikke. Nej, det kan jeg godt se. Kan du nogensinde det? Det er så dumt. Har jeg sagt noget? Det var så godt. Han blev bare så jaloux, ikke? Og jeg var bare svært. Okay. Ej, men alligevel, jeg må lige lidt ud til. Nå, vi ses. Tak for det. Det var hyggeligt. Ja, Vi gør det bare en gang til. Ja.
Klokken er 11:21, og du er anholdt for drab. Nu kan du følge med på politistationen. Jeg skal bruge en ambulance til en, der hedder Julie. Hun er blevet dræbt. Jeg skal bruge nogle Kæmpe knude. Ej, de tager mig. Klokken er 11:21, og du er anholdt for drab. Jo, nej, Mathias. Hvad Han er Mathias. Nej, nu filmer jeg.